Drømmer, jeg går og drømmer om minder vi to for sommer. Hvis jeg havner i Vesterfængsel, så ensom ved drømmernes sydfor. Det går tyveri. Hvis jeg sidder bag ved tremmer, helt alene i en ensom sommer. Det går tyveri. At lægen lavede noget forsøg, bare så lægen lavede et forsøg med en mand, som blev manden til en zombie, og Ole blev af en zombie, fordi han blev til en zombie, så løb zombierne efter Baja. Og han bollede ham hele dagen. Så løb de efter Baja, så Baja råbte hjælp. En politimand dukkede op i en civilbil, og han har meget fart på. Han kører ind i zombierne, så den flyver op i luften og ligger på gaden. Der kommer blod på politibilen, og forruden smadrer. Det er keyboard, det der med